Bælum er en landsby fuld af liv og i stille og rolig udvikling. Vi kommer hinanden ved gennem byens mange foreninger. Kulturmøllen arrangerer koncerter i Skovpavillonen, og Ungdomsskolen står for den årlige musikfestival, hvor hundredvis af ungdomsskoleelever fra Jylland og Fyn kommer og spiller på scenen ved Bælum Mølle. Have billige byggegrunde og masser af andre muligheder for at slå rod og få tag over hovedet til meget fornuftige penge. Et nyetableret solpanelanlæg står for at varme husene op som supplement til den kollektive varmeforsyning. Bælum Stadion, som vi står på her, det er en del af byens lokale idrætsforening, som egentlig også omfatter en hal, et tennisanlæg og fra 2018 en helt ny kunstgræsbane. Det er hjemsted for Bælum Solbjerg Idrætsforening, det her, hvor de blå hjerter holder til. En af de store attraktioner, der løber over, er Bælumugen, hvor vi holder arrangementer af både idræt og andre ting for børn, unge og voksne, og bliver afsluttet med en revy, som de lokale står for. På Bælum Skole er der fra 0. til 9. klasse, og der er en af hver. Det, der er unikt ved at gå på skole i Bælum, det er, at vi er en lille skole, så vi kender hinanden, og vi har et specielt bånd til alle på skolen. Når man går i 8. klasse, så har man en læsemarkegruppe med 4. eller 5. klasse. Det at være ung i Bælum by, det er rigtig fedt. Der er mange muligheder, og vi er meget sammen på kryds og tværs med de andre byer. Bælum Lokalråd har etableret den her legeplads for også at få de børn og unge mennesker ud i skoven igen og lidt aktivitet med leg. Den er brugbar nu, men vi har planer om at udvide den med klatrevæg og glidebane og bålplads. På festpladsen har vi vores skovpavillon, som ejes af Bælum Borgerforening. Der er masser af aktivitet i pavillonen, også private fester, bryllupper og fødselsdage og sådan noget. Købmanden i byen er vores egen. I 2015 støttede alle op omkring en stor indsamling, så vi her kan handle og mødes lokalt. Kom til Bælum og mærk det nære landsbyliv på nærmeste hold. Book en lokal guided byrundtur. Kontakt Henrik Christensen fra byen på 61 18 93 73 eller hc 22 10 52 @gmail.com.